monstre under sengen. Mario, der findes ikke monstre. Hvad gør der så? Det har jeg læst i en bog. Mario, det er et fantasivæsen. Synes du virkelig, det er fantasi? Hvad? Nej. 13 minutter senere. Vend mig hjælp! Du har ret, Mario. Jeg hørte også lyden. Jeg havde jo ret. Vi må se, hvor lyden kommer fra. Nå, Mario, nu skal jeg se, hvad det er. Mario, det er jo bare en mumie. Valdemar, det er faktisk ikke en almindelig mumie. Et monster! Sikke en bangeboks. Tak fordi I så med i den her video. Hvis I virkelig godt kan lide den her video, jamen så husk at give videoen et like. Og så husk at abonnere for mere sjov. Og inden jeg siger videre, så se her. Se at jeg havde faktisk bukser og underbukser på hele tiden. Så jeg var ikke rigtig nøgen i den video. Hvis I kunne lide den her video, så giv videoen et like. Og så husk at abonnere for mere sjov. Og så husk at skrive en kommentar for en Mario video idé. Eller klik på info-knappen, for der har jeg lagt nogle få Mario forslag, som jeg synes I skulle stemme på, eller skrive en kommentar for jeres Mario idé I selv finder på. Vi ses alle sammen.